Hej folkens, og velkommen tilbage til Warframe. Det er Mr. Dips, der spiller. Ja. Og som I kan se, så har vi nu min karakter, eller avatar, Warframe, The Mac. Her, i stedet for The Excalibur, som der er til at starte med, når man starter. Men ja, lad os komme ind i spillet og få spillet noget. Og så får man en daily reward, som så vanligt der får man altid. Ja, og det er credits. Dejligt. Ikke så meget, men det er okay. Det er bare ingenting. Yes. Jeg ved ikke rigtig, om jeg skal. Jeg glæder mig til at få crush. Jeg tager bare det her på, som jeg allerede har. Der er ikke nogen mods, nu har jeg. Og der har jeg allerede. Fint. Det får man lige så stille løbet af spillet. To the ruling sisters. Spændende. Det er den første boss, man møder, ham der lige snakkede der. Han er ikke så køn. Ja, og det her, det var Excalibur, som man starter med i tryout, eller til at starte med, hvor man skal lige lære spillet at kende. Som jeg ikke rigtig har vist, fordi at lyden der var alt for høj. Så det vil være ret irriterende for jer. Det lagger lidt, fordi jeg kommer midt ind i spil. Det gør det også, men du står der, Karl Smart. Ja, og den her kanal, den er ikke særlig amerikansk-agtig med, at man ikke må bande og sådan noget i den stil. Det er jeg eddermame ligeglad med. Det er fandme vigtigt. Pokker der jeg skal hen. Der er ikke nogen her, er der? Jeg synes, jeg godt kan komme videre derhen. Så også der er stadigvæk nogen her. Jeg ved bare ikke, hvor det er. Man kan se det deroppe på i kortet, der er der sådan en jeg skal herhen. Der er der sådan en der er sådan en rød trekant. Det er sådan smadret. Det er mission. Det var der nogen. Det er sådan forskellige mission. Det er en dejlig spil. Eller yes. Det er nok måske det her. Ja.
Wow, hun er egentlig meget skjold i forhold til, hvad man starter. Loki, han er bare ingenting. Overhaul successful. Let's get going. Yes, yes. Det går løgn. Nu skal jeg over. Nu ser jeg. Nå. Vi skal have fat i Infinity, fordi det gør jo en. Det gør, at man instinkt leveler op. Det vil sige, at jeg kan få flere mods ind i mine ting. Det vil sige, at jeg er et bedre spil, jeg kan klare bedre ting. Min våben bliver bedre, og de skader mere, eller de skyder hurtigere, eller min mag, jeg kan få flere ting ind. Det gør sådan, at jeg har mere liv, eller... Jeg bruger mit ultimative angreb, som kun jeg kan have, fordi jeg er mag. Det er rimelig overpowered. Stadigvæk småforkølet. Det er mega træls. Det er virkelig træls. Jeg håber ikke, det betyder for meget for filmen. Og det ødelægger bare jeres oplevelse af filmen. Det vil jeg helst ikke have. Og vi skulle alligevel have, tror jeg. Nej, jeg tror det er noget vej, men ja. Så er vi færdige. Fantastisk. Oh, ninja. I can't do shit, bro. Og så kan man også løbe på væggen. Det er mega awesome. Totalt. Det her spil, det er egentlig bare Jailbirds. Det er også det, den har fået som titel. Ah, jeg har prøvet at komme der. Nå, another job well executed. Og så kommer man ind i det her, og så stopper den her bane. Det er yes. Alle ting bare i det 3. Og uanset om du bruger dine ting eller ej, så bliver det også opgraderet, fordi du har det med i banen. Det er okay. Det er fint nok, synes jeg. Og så kan man så se, hvem der klarer sig bedst. Damage deal, damage taken, total kills, headshots, melee kills og bla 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 bla. Så fire control. Den daddy. Pick up count. Ja, nu er det også en, det er også her, hvor de noobs spiller, altså dem der starter, new players, så ja, det giver også lidt mening, mere mening, at jeg så også ligger øverst. Uanset hvem det så jeg spiller med. Ikke for at sige, at jeg er den bedste eller noget af den stil, men ja, fordi at jeg er rutineret i det her spil, og jeg ved, hvad der måske gør forskellige ting. Jeg prøver ikke at virke som sådan en anden smart ass, der bare ved en masse ting om det her spil. Jeg ved stadigvæk ikke, mange, det er forkert formuleret. Der er stadigvæk mange ting, jeg ikke ved om det her spil. Og ja. Lad os håbe, vi kan tage en bane hurtigt. Og der er stadigvæk mange ting, jeg ikke ved om det her spil, fordi at det er rimelig nyt, det her. Og ja, så skal jeg ind i en bane nu. Yes. Og det står det her op, Trinity. Og det er det, jeg sagde sidste gang. Hun er en fucking god solospiller. Warframe. Fordi hun kan heal. Hele holdet. Hun er rigtig god. Jeg har ikke spillet med hende nu. Der er heller ikke nogen jeg spiller med, som der havde hende. Men det der med, at hun kan heal, det er jo bare genialt.
rescue mission. Se, hvis We der... need to find and liberate the hostage before Man skal any harm virkelig sørge comes to for them. loot i det her spil. Keep moving. None of the ship's scanners have detected you. Jeg kan ikke lige at være sneak i Ready dem your her. weapon. Mange credits. Og det her det er så liv. Det er shotgun. Det er sniper. Eller rifle. Det er pistoler, det er rifle, det der. Og jeg er fuldt helt færdig. Sjovt. Hvad skal vi gøre? De kan også godt finde. Marines inbound. You've located the hostage. Escort the prisoner to extraction point, and I'll take care of the rest. Watch yourself. Foot soldiers are on the way. Som kunne være herinde. Mindre at de andre allerede har fundet. Så det er sgu rescue. Det tror jeg de allerede har. Ja, det har de. Nå. Ja. Øj, skal man spørge, om man kan få til på det. Kan faktisk godt ødelægge ens charge attack. Den skader ekstra meget, fordi jeg holder nede i en tid. Det er rimelig smart at bruge, i stedet for bare at gå. Det skader mest. Wow, det har jeg ikke prøvet før. Jeg har ikke fået det til skjold frem. Hold op, det er fedt at være din her. Wow, hun er fed. There are Grenier Marines all over. Ja, op til. Så kaster jeg en lille granat der. Yes. Det var vist ham der, vi skulle sørge for. Kom derhen, eller hvad? Nej, det er en anden person. Nej, det er hostage. Det er ham, vi skal sørge. Skal vi sørge for, at han ikke dør. Nå, vi er allerede derhen. Ja, fantastisk. Det skal jeg fandme ikke. Mission complete. The captive has been liberated. You will be rewarded for this, Tenno. Det er fedt, at jeg skal bruge det der til der, men det er sådan, så kan jeg bruge min angreb også til, eller min spell, eller hvad man kan kalde det. Min Warframe-kraft. Det jeg kan. Så kan jeg komme hen til min Venom-bot der. Kan jeg se. Det er jo fedt. Nå, det kan man ikke se. Men ellers så kan man se de 4 personer, der sidder rundt om her. Kig lige på, hvem de skal... Så skal vi assassinate ham her, Captain War. Så får man et fedt sværd fra ham. Kan faktisk godt nok komme alene, mener jeg. Måske. Nej, jeg gider ikke til chancen. Nej. Men nej, det gør jeg simpelthen næste episode. Like,
favorite, subscribe hvis I har lyst. Det må I selv om. Hvis I kunne lide den her video, og hvis I synes det var noget træls, eller hvis I vil have, at jeg spiller noget andet, så skriv det i kommentaren. Og ja, det var det. Ses, folks.